Godmorgen Jakob. Så lægger vi næste æg i gøgereden. Denne gang er det mentorships. Ja, det er et stort æg. Mund dog ikke. Og forhåbentlig ikke, der kan ruge hurtigt. Tiden er dejligt i hvert fald. Alright, let's launch into it. Hvad er mentorship? Altså, ideen går i meget korte træk ud på, at genopfinde i den her foreningstradition, og specielt at forbedre opmærksomhed og interesse omkring videnskab og vidensorienterede aktiviteter. Så mentorship er i virkeligheden en slags spejderbevægelse for vidensdeling. For nørder, lad os være ærlige. Ja, altså det er lidt at prøve at få den samme organisationsform inden for fritidsaktiviteter omkring vidensdeling, som der findes eller har eksisteret i ret mange årtier inden for spejderbevægelsen. Sådan så, at det er en aktivitet, som man ikke bliver færdig med. Mm-hmm. Yeah. Sådan så det ikke er et... så det ikke er en aktivitet, som man føler, at man kan være... kan overstå i løbet af et år eller sådan. Altså så det ikke virker kursusorienteret, og det heller ikke virker sportsorienteret. Der er ikke nogen burnout på vidensdelen. Altså, der er ikke nogen speciel forskel på, minigutter og old boys. Altså, de er alle sammen lige vigtige og har samme kvaliteter. Præcis. Så ved at, kan man sige, have et værested for mennesker med sådan nogle intentioner og lyster kan samles. Sted, der er styret af den egen styregruppe. Jamen så får du det her, kan man sige, reality hackspace, hvor man kan håbe, at kreativiteten kan få næsten frit løb inden for de fysiske rammers begrænsninger. Og så ser vi det jo som, i det, vi ser det som en genopfindelse af spejlbevægelsen, så kunne man jo forestille sig, at alle mulige former for duelighedsmærker bliver opfundet. Altså, så hvorfor ligesom giver hinanden klap på skulderen på, at nu kan man det og det og det i forbindelse med vidensdeling, eller hvad man nu ellers foretager sig og forsker i på de her steder. Ja, altså på den måde er det jo lidt en slags systematisering og organisering af begreber som f.eks. edupunk, altså hele den her fri læring og lægmands tradition. Og der er jo ikke noget som sådan nyt i det. Det eneste, der sådan er nyt, det er at samle det under en stor paraply. Det er ikke det samme, der foregår i forskellige spejdergrupper eller spejdertrupper rundt omkring i landet eller rundt omkring i verden. Der er mange forskellige interesser. Og på samme måde, hvis det altså inden for vidensdeling, der er ikke nogen, hvis din trup er meget sondret i raketbyggeri, jamen, så er det det, I laver. Hvis nabotruppen er meget fokuseret på kemi og ølbryggeri eller destillering eller et eller andet, så er det det, de laver. Der er ikke nogen begrænsning for, hvad aktiviteter, der kan foregå. Det, der er vigtigt, det er at have det der store fælles netværk og det her en eller anden form for støtteorganisation, som så at man føler, at der er noget, der er vedvarende. Og så der er en mulighed for at ændre sin aktivitet eller at opgradere sin tro. Og så selvfølgelig have en masse store events og mulighed for at besøge andre organisationer i andre lande. Men det er lidt, altså hoveddelen er det her med, at hvis man har en løs organisation, så bliver så mange ting muligt, som ikke har været det før. Altså hvor du har været tvunget til at dyrke dine interesser mange forskellige steder. Så det handler til syvende og sidst om at give vidensdeling og vidensinteresserede de samme fordele, som der findes inden for spejderbevægelsen med at have et værested og have en ugentlig aktivitet. Og vi ser jo så også for os de her væresteder blive relativt coole steder, steder hvor folk gerne vil hen, altså og tage deres venner og andre interessenter med. Og et væsentligt element i den her idé, som vi gerne vil lancere, det er jo ligesom, at det skal være virksomhedssponsoreret, snarere end det skal være afhængigt af offentlige midler. I den forstand, at ja, virksomheder kan bidrage med penge, hvis det er, men også ligesom med mandetimer for deres ansatte, som er interesseret i det. Og først og fremmest med altså, rest og biprodukter ved
ved deres virksomhedsdrift. At det vigtige ved at binde det op i en eller anden forstand med private virksomheder, det er jo fordi, i virkeligheden er det jo der, rigtig mange af nørderne er. Det er den første fordel. Det andet er, at det at altså normalt når du søger om lokale adgang til at starte en spejdertrup, jamen, så søger du hos kommunen, og så får du nogle kommunale lokaler. Men de lokaler, som der eventuelt kunne være brug for i forbindelse med sådan noget som mentorship, altså med at have de her hackerspaces og hjemmelaboratorier eller alle de her tekniske hjælpemidler, som er nødvendige i forbindelse med vidensdeling og vidensinteresser, der er det bare meget mere påfaldende, at det bliver i samarbejde med virksomheder, fordi det er der nørderne, der ved, hvordan sådan noget foregår er. Og det vil kunne give den her mulighed for at binde de her lokale mentorship-grupper op med professionelle faciliteter. Jeg bruger et tip eksempel, når vi prøver at forklare det, med, hvis det var Novo Nordisk ude i Bagsvær for eksempel, som havde et mindre hus ude i det område, som så var selve mentorship-huset, jamen så ville det jo ikke være noget problem for dem, der deltog og gik ugenligt i den her aktivitet, at få adgang til Novo Nordisks rigtige faciliteter, hvis der bare var en anledning, og hvis der var en kontaktperson og en tilladelse til det. Præcis. Det vil sige, lige pludselig går fra at sidde med gamle tarvægte eller billige, høje gamle elektronvægte, til at lige pludselig sidder på et højniveauslaboratorie med alle de faciliteter, du overhovedet kunne drømme om. Så der aldrig nogensinde er den der begrænsning for, at faciliteterne ikke bliver en begrænsning for dig. Det er bare et spørgsmål om lige at netværke med de rigtige mennesker for at få den adgang, som du nu har brug for. Selvfølgelig, og det netværk kunne man forestille sig ville folde sig ud i, at man arbejder sammen med nogle af de nordiske ansatte i de laboratorier, der nu måtte være tilgængelige i mentorshipet, altså i det her space, og så får de duelighedsmærker, der er nødvendige af dem, når man kan begå sig i et rigtigt laboratorium, og dermed har en record over, at man har lært de her ting, så det ikke er noget problem for ellers, når du skal sige, at så er bare den her person med indenfor vedkommende, og har bevist sin interesse. Og det er derfor, at duelighedsmærkerne, eller de her meritter, som jo er, som man kan sige, nogen vil sige, var sådan lidt ikke gældende eller ikke gavnlige, jamen de bliver lige en ret vigtige, fordi det er vigtigt, at det bliver et samarbejde imellem de her forskellige organisationer og virksomheder, at de her meritter bliver udleveret under ordentlige forhold, så der ikke, altså at du ikke får laboratoriet 3-mærket, men mindre at du rent faktisk har gået igennem en eller anden form for prøve og har bevist, at du kan begå dig i de her laboratorieforhold. Også fordi det er jo en sikkerhedsting, altså der er ekstremt mange ting, hvad angår sikkerhed og potentielle forsikringer og sådan noget, så du ikke sidder og leger med ting, som er giftige under forkerte forhold, ikke? Jo, altså det lyse konflikt må det jo så være, fordi, som vi tænker det, ikke? Altså det er jo elektroniske notches, man får på sin profil. Så dem, der uddeler de her duelighedstegn, altså vi har jo tænkt det, som der skal være 2 på samme tid, som giver hver ene nye, som siger, yes, nu har du lært det her, du kan det. De data registreres jo, så ligesom der, altså automatisk som del af det at være en del af et mentorship, når man så lærer noget fra sig, til dem, der er interesseret, til nye lærlinge, eller hvad man nu vil kalde det, jamen så sætter man jo en ære i at lære dem ordentligt op, fordi det bliver også registreret, hvem der var deres mester lige på det her det område. Jo, lige der, det er både det er både en merit for dem, der giver meritterne, og dem, der får dem. Og det er derfor, det er så vigtigt, at der er en ret stor ære i det, og en stor kontrol omkring det her med at give de her meritter videre. Men netop den der dynamik og den her hurtige bevægelighed med, at man meget let kan få adgang til nye meritter, så det bliver en mellemting imellem selvlært og eksamineret. Så man får en anden form for kontrol, men også registrering af de kundskaber, som folk får i de her grupper. Præcis. Altså, en af de hovedpointerne for virksomheder, for hvorfor at gå ind i det her, altså der er mange, vi har en kæmpe liste, ikke? Så vi når igennem dem alle sammen. En af hovedpointerne er selvfølgelig, at det er oplagt direkte måde at investere penge og alt muligt andre ting, som man kan mene, man kan have råd til.
i corporate social responsibility, som netop er bundet op i forhold til lokalmiljøet, og hvor det vil være meget, meget synlig og tydelig profil, altså hvad er det, man gør, hvorfor, hvordan og hvorledes. Rent faktisk kunne man jo snakke om, det bliver et corporate social intelligence initiativ, det vil fokusere på vidensdelen. Jo, og det er en af de ting, som jeg tror er vigtigt at have i scenen, når man tænker hele det her mentorship-koncept, det er, at der er så mange forskellige grupper, der laver de her ting, og så mange forskellige fænomener. Du kan sidde og se et program af Lille Nørd eller VTech eller sådan et eller andet, og så får du nogle idéer, men du har ikke noget værre sted at gøre det. Du har ikke nogen at gøre det sammen med. Der er ikke nogen, der samler det op. Det er det samme der med, at du kan godt komme med på en skolerundvisning på Zoologisk Have, men hvad så bagefter? Så er du ligesom ladt i stikken til dig selv. Så skal du helt alene selv fortsætte dit studie i zoologi, for eksempel. Hvorfor er der ikke nogen, altså et værested, hvor at man så kan sige, at der er nogle rammer, og der er nogle mennesketyper, som kan samle de her ting op, og som kan give dig nogle værktøjer. I virkeligheden kan give dig nogle værktøjer i forbindelse med kritisk tænkning og den videnskabelige metode. Og didaktik. Ja. Og altså, det er ligesom de vigtigste ting, som mentorship bør sætte sig for at levere til folket. Og som man siger, der er ikke nogen grænse for, hvad for en type virksomhed, der kan være aktiv i det her. Fordi om vi kan tale om en dygtig kok, der laver kitchen chemistry, eller om vi snakker om et IT-firma, som laver computerprogrammering. Alle de her aktiviteter, bare det her med, at det er åbent og frit, og at man bruger hinanden til at opgradere sig selv. Yep. Altså jeg underviste jo en overgang på Frederiksberg HTX, altså, og det havde jeg en klasse med nogle meget, meget dygtige nørder, jeg underviste dem på engelsk, men altså, havde der været en eller anden form for facilitet, eller det vi snakker om her, at de kunne altså, benytte sig af, og mentorer, som var nørder, som de selv de kunne udvælge blandt, altså, så havde skolen været hårdt presset for at få de her unge menneskers tid. Og jeg tror også, de ville have kunne lære en hel del mere og hurtigere i et rum, hvor de selv var medspillere, og ikke bare skulle altså, passe deres kreativitet i en meget snævre tidsbegrænsede rammer og lokale. Altså, jeg tror nok, en af de største motivationer til, at jeg håber, at det her bliver en realitet meget hurtigt, det er, at jeg ser, at det, man kan kalde de stærke elever i skoleforløb, at de bliver nærmest tvunget til, enten at affinde sig med, at det er et race towards the bottom, eller også skal de tages ud og puttes i specialskoler. Og det ser jeg ikke som en fordel at have alle de her mentika og kloge skoler for specielt begavede børn. Fordi det er jo fint nok, at de så kan finde en skole, hvor de kan blive udfordret fagligt. Men udfordring fagligt kan man i virkeligheden godt bedrive for sig selv. Så det, du i virkeligheden bør lære i sammenhæng med i skoleregi, det er jo ret meget de sociale kompetencer. Ja, det lyder som en god idé at få med derfra, ja. Altså, for det er ligesom, altså jeg tror, de fleste mennesker, jeg kender, og jeg er også ret sikker på, at de fleste vil genkende til det faktum, at det er ikke lærdom primært, du får i skolen. Det er adfærd. Dine reelle kundskaber udvikler du først langt senere. Så kan man sige, at der er noget med nogle basale kundskaber med at læse og skrive og sådan noget. Og nu er mentorship jo så heller ikke nødvendigvis rettet til folk i indskolingen. De er jo virkelig rettet til nok mere et publikum i udskolingsalderen, og så alt det op efter hele vejen til senpensionsalder. Men der er ikke nogen, der siger, at en, kan man sige, en dreng, der er kommet i et mentorship fra 8-årsalderen, ikke kan altså, have taget alle laboratoriet dulighedsmærker og kan begå sig i de dyreste, mindste, kan man sige, ja, laboratoriet deltager i forsøg, når han er 13, hvis han bare har stille og roligt lært til, at de bedste af folk, der har det som deres hverdag, eller 11, så for den sags skyld, det er jo, der er ikke nogen, der har prøvet det før. Altså, der er ikke nogen, der siger, at det ikke ville kunne lade sig gøre, for børn lærer jo netop helt vildt hurtigt. Ja, altså man har alle fordelene, når man stadigvæk er ung, og så har man den der åbenhed og appetit på at få ny læring, og nysgerrigheden byder jo sig selv i halen, altså det, jo mere man får, jo mere sulten bliver man. Og det er også derfor, at netop sådan et værested vil give anledning til mange flere tværfaglige interesser. Altså at man den ene uge kan man sidde og blive dybt inspireret af
en eller anden pensioneret entomolog, der sidder og fortæller om insekter. Og i den næste kan man være på ekskursion sammen med den lokale astronomiprofessor i planetariet. Altså, det er den der dynamik i, at det hele tiden er nyt, og det hele tiden er en ny oplevelse, men det alt sammen foregår i den her indlæring og videns tilbedelse nærmest. Altså, ekstrem tænketank og podetank for folk, der har en naturlig nysgerrighed. Og jeg tror, at mange flere mennesker, end man forventer, har de her ting. De har bare ikke noget sted at udleve dem. Mm-hmm. Og der kan man sige, at det bliver jo så også ganske automatisk, uanset hvad ellers kommer til at foregå vidensdeling af en træning af alle deltagernes sociale kompetencer og kommunikative evner. Derudover så, altså der er to ting, som i måden vi har tænkt det her på, som gør det radikalt anderledes fra f.eks. universiteter, og det er jo, at de her mentorship bedriver åben og fri forskning. Det er videns del, det drejer sig om, så man dokumenterer alt det, man lærer og forsker sig frem til på den ene eller anden tredje måde. Noget helt andet er, at man jo også kan, igen, det er jo helt op til folk, der finder på at bruge sådan et værsted, man kan også lave noget, som måske ikke lever helt op til de strengeste akademiske krav og rammer, og kalde det forskning alligevel, eller pre-science, om man vil, eller pre-research, hvor man så følger nogle trends og påviser, at der er noget, der kunne være værd at kigge endnu dybere og nærmere på her, hvis der skulle være nogen, der har lyst til at lave en PhD, eller hvad der måtte komme ud af det. Det er jo garage research i virkeligheden, altså det er ikke de der super dyre forhold, men i stedet for fokus på at have et eller andet fælles sted at bedrive de her ting. Der er jo masser af eksempler i verdenshistorien, og specielt inden for videnskab og innovation, hvor du netop ser, at det er der alt det nye kommer fra. Det er fra de der nitty-gritty hackerspace-typer, og de er tvunget til at gøre det i deres forældres garage eller i en eller anden kammerats kælder. Der det, som sådan en mentorship-idé vil tilvejebringe, det er, at alle lige pludselig har adgang til sådan et. Og alle lige pludselig har adgang til en hel masse mennesker, som har nogle kompetencer. Og det tror jeg bare vil gøre, at rigtig mange af de der idéer, som måske virker langt ude, at de kan meget hurtigere komme i gang med at blive testet. Og det er jo sådan set ligegyldigt, at vi snakker om hvordan Apple startede, eller hvordan, den første flyvning med Wright-brødrene. Det er altid der, det kommer fra. Det kommer fra sådan noget undergrund. Det kommer ikke fra de store budgetter. Det kommer fra dem, der bare tør at lade sig drive af en eller anden god idé, og så se, hvor den kan bringe dem hen. Og nogle gange så ved man jo ikke engang, hvad det er for nogle kompetencer, man får i de her sammenhænge. Det handler om at give hinanden nogle værktøjer og stille sig selv til rådighed til at blive brugt til noget kreativt og til noget interessant. Og det vil jo være en revolution for frivilligheden, altså for volontarisme. Altså, at man lige pludselig har den mulighed. Og specielt vil det være et godt springbræt til den her udvikling omkring EduPunk med, at internettet har givet os så meget adgang til så meget benhård viden. Hvordan sorterer vi det? Hvordan lærer vi at bruge det? Og hvordan deler vi det med? Hvordan bliver kritisk til det osv. osv. Hvad er det bedste inden for forskellige genrer og alt det der? En lige anden point i forhold til det, på det samfundsmæssige plan. Altså, nu går vi jo så også ind i en tid højst sandsynligt, der ligesom resten af Europa med stigende arbejdsløshed. Og i forhold til, hvor svært det er åbenbart at få især veluddannede arbejdsløse til altså have noget fornuft til at bruge tiden på mellem jobs, altså hvor oplagt en selvaktiveringsmulighed er det her ikke. Altså nu har jeg jo lidt en baggrund i de her ting, fordi vi havde sådan en lokal forening, som var sådan en amatørradioforening, hvor de legede med ham radios, altså og selv sad og reparerede dem og byggede dem, og det blev så meget hurtigt også til en computerklub, så man sad og byggede computer og i den dur. Det jeg bare ser, det er, at i et fællesrum med intelligente mennesker, så, så,
så ved du ikke, hvad der sker næste gang, du dukker op. Altså aktiviteterne er skiftet alt lige fra brætspil til kæmpe byggeprojekter, til reparationer af folks biler. Altså, og det er det, du får ved, at du lige pludselig har en hel masse forskellige kompetencer i samme forum. Og den kreativitet, specielt hvis der nemlig er den her gruppe fritstillede mennesker, men det gælder jo både unge, arbejdsløse og pensionister eller førtidspensionister. Lige pludselig vil de kunne gå ind og blive en slags kreativ kraft, men det vil også være en underholdning for dem selv. Og det er altså, man forestiller sig, at mentorship, fordi det forholder sig til det virtuelle delingsunivers, der er internettet også, jamen vi gør en tid ud af at publicere, hvad de laver og hvordan de gør det, og gør den viden tilgængelig, således at det, man har lært som deltager, eller som besætningsmedlem på skibet, om man vil, det også kommer til at fungere som en slags, ja, der ligger der som virtuel CV eller virtuel visitkort. Ja, det bliver jo gruppernes råmateriale, det her med at have adgang til hinandens selvpublicerede indhold, og kalde det, ja, garage research. Altså, en af de ting, som du ser, det er, at meget specialiserede interesser, kan det være utrolig svært at finde noget om, også på nettet, selvom man har nogle kompetencer. Og det er sådan set ligegyldigt, om det er inden for ornitologi, eller trainspotting, eller whatever. Det kan være lidt svært at finde frem til de der ting, hvis man får den interesse. Og der tror jeg bare netop sådan, det her med at have de her mentorship-grupper, det gør, at du ligegyldigt har et naturligt netværk, som meget hurtigt vil kunne finde frem til de rette personer. Som jeg plejer at sige, Google er på vej ud. Fremtidens indeksering og søgemaskiner er mennesker. Fordi mennesker kan meget, meget hurtigere kvalitativt søge i information. Altså de har en altså, vi er vidensmaskiner, vi er menbærende maskiner. Det vil sige, vi ved, hvem vi forholder os til, og hvem der har viden om forskellige ting. Og det er bare ikke noget, du kan indeksere. Man kan ikke indeksere mennesker. Nej, fordi det er også i den forstand, at hvis jeg spørger om et eller andet, altså jeg vil gerne vide noget mere om det her, og du giver mig et link, jamen så får jeg jo også det link med enten på forhånd eller bagefter en personlig mini-anmeldelse og en analysepartner, således at en, jeg kender, kan hjælpe mig til kritisk at forholde mig til informationerne i det link, og det er altså noget, som ingen søgemaskine nogensinde vil kunne give dig. Ja, og det er lige nøjagtigt der, hvor at vi bliver internettets, nettets spiders. Mm. Det er jo fint nok at kunne finde rundt og kravle rundt på nettet, men hvis man rent faktisk ved, hvor de forskellige æder kommer på, så er det altså lidt nemmere at forholde sig til. Jeg gik, jeg troede, man spider på dansk. Nej, altså, jo, og i virkeligheden også spiders, det med at afsøge landskaber, det er de samme idéer. Altså, og vi kan ikke komme udenom, at med den udvikling, der sker, så bliver der mere adgang til åben og fri viden. Og sådan nogle ting som uddannelse og meritter bliver meget mere bundet op på, hvem vi er i forbindelse med, hvad vi har af baggrund og beviselige kompetencer, end nødvendigvis et stykke papir. Ikke at et stykke papir ikke er noget værd, det er bare vigtigt at forstå, hvad det er værd. I forhold til noget andet. Altså, du kan jo have været på 10 lederkurser, og i virkeligheden bare hørt en masse om ledelsesteori. Men hvis du har siddet i for eksempel et online rollespilmiljø og været i leder- og styregruppen for 500 mennesker, og motiveret folk til at deltage i aktiviteter på ugentlig basis, så har du nok i hvert fald noget tilsvarende ledelseskompetence, til trods for, at det ikke står skrevet nogen steder. Og det er bare de her ting, som vil blive normale i fremtiden. Præcis, altså det er opgørende at forestille sig, at store virksomheder, hvis de kan se potentialen i den her idé, vil kunne have lyst til at have sit eget tilknyttet eller løst tilknyttet mentorship som en slags prestigeprojekt. Men for mindre communities, eller kan man sige byer, landsbyer, der virker det oplagt, at det, ligesom det bliver samarbejdsmuligheder, samarbejdsrum, hvor virksomheder kan bidrage med, hvad det nu kan, og så er med til at skabe noget for lokalmiljøet, som alle får noget af. Lige nøjagtigt, og netop fordi det er noget, man er en del af og melder sig ind i, jamen, så har man også den der medejerskabsfølelse. Så får man ikke det der
det der problem med, at med gæster, der ikke kan opføre sig ordentligt, eller ikke kan finde ud af at behandle tingene ordentligt, fordi det er jo virkelig deres eget. Og det er det, der er en stor kvalitet ved at have et fast værested. Altså jeg ved, at fra spejderbevægelsen, altså der hver enkelt spejder har en meget, meget stærk medejerfølelse omkring, hvordan Troppens Hus er indrettet og ser ud, og alle dets faciliteter. Og det tror jeg nogle gange mangler lidt i mange af de foreninger og organisationer, der opstår i dag. Og specielt bare noget i skoleregi, folk er jo ligeglade. Nå, men altså også en yderlig ting, man kan forestille sig, ikke? Fordi du får den der medejerskabsfølelse. Jamen, så kom, og lad os sige, du har et etableret mentorship, ikke? Eller en arbejdsløs hører om det og siger, ja, helt sikkert noget for mig, så skal ud og så lige have introduceres for stedet, og igennem det, sådan, det første, om du vil, optagelsesritual, altså lige erklære, at ja, de her vilkår vil jeg gerne være medarbejder på. Det, jeg kan bare se for mig den der 11-årige knæk, som har været der i nogle år, ikke? Fordi han er søn af en af stifterne. Som så, fordi det er det, han er god til, altså er den, der har introduceret sin nye til stedet, ikke? Og allerede der, så har du rykket ved, ja, forudsætninger for, hvad læring og vidensdeling er. Det er ikke bundet op på alder og autoritet nødvendigvis. Lige nej, det handler også om at give netop adgang til andre faciliteter og oplevelser, som man normalt ikke nemt kan komme til eller nemt kan få adgang til. Altså, der er jo ikke den store sandsynlighed for, at alle skolebørn lige kan få adgang til f.eks. en rundvisning på Risø. Men hvis de er i en organisation, som så laver det her som et arrangement, jamen så er det jo meget nemmere at skabe de her aktiviteter og at sørge for, at de bliver delt rundt, sådan så at flere får adgang til den slags oplevelser. Og at det er motiverede personer, der rent faktisk kommer ind og får adgangen. I stedet for en tilfældig skoleklasse. Ja, man, altså, motivationen skal ligesom være til stede, men den skal bevises også. Og behandler man ikke stedet ordentligt, jamen, så holder man ret hurtigt op med at være en del af det. Jo, og det handler især om det her med at bryde regler ned omkring det her med, hvem det så er, der får adgang til det, hvilken aldersgruppe. Altså, at i sådan en organisation som mentorship, jamen der vil jo, altså, der kan du have en gruppe til undervisning på Risø, som består af alt lige fra en 11-årig til en 87-årig. Men de kommer alle sammen med den samme intention. Og jeg tror, det er de broer, som vil være vigtige at få bygget, fordi at der har været sådan en splittelse og en, ja, en undergravning af Foreningsdanmark. Om det så er på grund af en eller anden stigende egoisme eller hvad det er sådan set ligegyldigt. Men for at finde tilbage til den og genetablere den, så er det vigtigt at gøre det under de rigtige forhold. Og under noget, som folk rent faktisk gider at bruge tid på. Det er jo også derfor, vi har valgt at spille på søfartsmetaforen i den forstand, ikke? At du har det her samarbejdsrum omkring et skib i en besætning osv. Det, der så skal bevise, er, at der helst også kan lade sig gøre uden en, kan man sige, tyrannisk kaptajn, som de havde i gamle dage. Ja. Altså, det har bare så stort potentiale, fordi at hvis man har omgået mennesker med de her interesser, jamen så ved man, hvor kreative de er. Og hvis de lige pludselig havde et fast sted at kunne, anvende den kreativitet. Ja, altså så vil det bare opbygge så meget værdi, og netop det der med, at det er jo fint nok at have hackerspaces og de her interessegrupper alle mulige steder spredt. Det er bare, hvis man samler dem under en eller anden form for fælles organisation og fælles, kommunikationsværktøjer, som f.eks. hjemmesider og moderhjemmesider og intranet og alle de her networking-muligheder, der er i fremtiden og i nutiden, jamen, så bliver det bare så meget større end ting, man er med i, ikke? Så planen må næsten være for at lancere det her, altså det finde de rette ambassadører, altså få formuleret ideen også på skrift endeligt, og så få 1, 2, 3, 4, 5, hvor mange nu kan, større danske virksomheder til at være med på at søgesætte pilotprojekter inden for det her. Således at der kommer noget proof of concept, og ideen bare tager fart og spreder sig. Ja, altså selvfølgelig, altså netop som du siger, det vigtigste er de primære ambassadører, altså dem, der på en eller anden måde vil indgå i landsorganisationens styregruppe. Altså det er det der med at kopiere nogle af de samme
organisationsregler og praksis, som der findes i spejderbevægelsen, for de er altså et brændt testet igennem. Ja. Det er vel næsten 100 år i hvert fald, ikke? Præcis. Altså det, hvad der gerne skulle være meget tydeligt for alle, der har hørt den her video så langt, altså det internationale potentiale er fuldstændig ubegrænset, fordi det er en idé, der forsøger at spille op mod de store forandringer, vi ser alligevel ske i verden. Dog er Danmark, fordi vi har foreningsbaggrunden, og fordi vi er et lille land med stor social sammenbygningskraft, altså det, vi er unikt stillet til at lancere den her idé. Ja, i det hele taget Skandinavien er, fordi vi har de der traditioner, så er det så meget nemmere at etablere sådan noget. Også fordi vi har nogle ret åbne virksomheder, som er ret glade for at indgå i samarbejde med folk, ikke? Dem glæder vi os til at høre fra. Ja, det gør så.